Jeg kan oplyse, at de spring 8 har sponsoreret staldplakater og vinderdækner samt rosetter til alle placerede. Dækner til andenpladsen er sponsoreret af Helle Rydderstyr og alle de placerede for doteringer. Vi har en respektant for distrikt 8, Lise Lotte Jacobsen, og stævnearrangøren Lars Krogh Iversen. Vi vil gerne se holdet, som blev placeret som nummer 3, Revsø Omegns Rideklub, med et samlet resultat på 204,43%. Og træde lidt frem. Holdet bestod af Line Lykke Jørgensen, Carla Henningsen, Christel Dahl Nielsen og Juliane Thor Hovgaard. De får blomster for hertug blomster. Og staldplaketterne for distrikt 8 samt rosetter.